Rudersdal Kommune er nu i gang med at omlægge Vasevej, et arbejde, som vil være færdigt i 2015. Konkret sker der det, at kommunen anlægger en cykelsti og flytter vejen 2 steder for at rette op på farlige sving og kurver. Det er meningen, at projektet skal forbedre forholdene for alle trafikanter. Rudersdal Kommune ønsker, at Vasevej lever op til kravene til en moderne og sikker trafikvej og er forberedt til fremtidens trafikforhold. Samtidig genskabes den gode udsigt til naturen, som vejstrækningen tidligere har haft, og projektet sørger for, at der etableres ny natur til erstatning for de områder, som nedlægges på grund af arbejdet med vejen. Det er vigtigt for Rudersdal Kommune, at projektet på Vasevej både øger sikkerhed og øvrige forhold for trafikanterne, og samtidig værner om naturen og dens mange muligheder for oplevelser. Derfor gør kommunen en stor indsats for at skabe mere lys og rum, og dermed et bedre kig mod naturen. Der er også udarbejdet en konkret landskabsplan. En plan, som beskriver landskabets udformning efter anlæg af cykelsti og omlægning af Vasevej på de 2 strækninger. Projekter af denne karakter og størrelse kan ikke undgå at påvirke naturens dyreliv og flora. Derfor bliver den natur, som nedlægges på grund af anlægsarbejdet, erstattet af nye landskabselementer og miljøer, hvor dyr og planter kan trives. På den måde indpasses cykelsti og vejforløb i landskabet. Vi vil nu se på, hvad der konkret sker på de forskellige dele af strækningen. Forhåbentlig giver det et indtryk af, hvordan der kommer til at se ud. For at få det bedste overblik, skifter vi lige synsvinkel, så vi i stedet for at kigge mod nord, vender blikket mod syd. Vi har nu Birkerød liggende mod højre, og vi ser Vasevej, der snor sig frem i omgivelserne op mod Holte. Første stop er strækningen umiddelbart syd for banen. Her og ved Rønnebergvej tæt på Kongevejen anlægger Rudersdal Kommune i tilknytning til den nye cykelsti en overgang med helle og en hævet flade. Dermed bliver bilisterne opmærksomme på de cyklister, der skal krydse Vasevej fra Bistrup mod Kongevejen af den dobbeltrettede cykelsti. Vasevej er meget trafikeret, og for at sikre krydsningen yderligere for cyklisterne, etableres der en elektronisk tavle med 40 km hastighedsbegrænsning ved krydsningen. Tavlen tændes hver gang en cyklist nærmer sig for at komme på tværs af vejen, og når der ikke er cyklister, er tavlen slukket. På andet stop er vi ved det nuværende skarpe sving på Vasevej. Her omlægges vejen, så overblikket bliver bedre. De farlige kurver og sving gøres blødere og mere fremkommelige for at give bedre oversigtsforhold og øge trafiksikkerheden. Hastigheden bliver fortsat 50 km i timen, og nu får vejen en udformning, der passer til denne hastighed. På venstre side kommer der også et regnvandsbassin, hvor der altid vil være vand, så det fremstår som en lille sø. Ved det 3. stop er vi ved det skarpe og uoverskuelige sving midt på strækningen. For at skabe bedre oversigtsforhold og dermed større trafiksikkerhed, rettes vejforløbet ud til en blød kurve gennem landskabet. På grund af synsvinklen fra den eksisterende vej og på grund af den nye vejs længdefald, ser kurven her i filmen lidt skarpere ud, end den vil opleves af trafikanterne, der i fremtiden kommer til at køre på den nye vej. Her ser vi, hvordan den nye vej er indpasset i landskabet, og hvordan det frie kig ud mod Birkerød Kongevej opleves fra den gamle vej. Vil man vide mere om projektet, kan man gå på nettet og klikke sig ind på adressen rudersdal.dk
Vasevej.